Til 20 nyhederne på TV2 Fyn. Vi starter ud med en varsel om vinterbadning. I dag, den 14. i 10. 2014, har en masse deltagere for Djurman Ekstrem vinterbadet på Helnede Strand. Dette resulterede i en tilskadekommende. Vi har de her optagelser, som er privat optagelser fra Helnede Strand. Sarte Sjæle frarådes i at se denne video. Så er vi kommet ud, hvor der er koldt. Der er pissekoldt. Og hvem skal bade? Det skal idioten her. Fuck, hvor bliver det sindssygt. Svæver sindssygt for fucking hjemme. Hvor er det så koldt ud, mand? Fuck! Fuck! Hvad? What? No! Nej! Hvad sker der? Hvad sker der? Mand! Er nu der? Jeg tror ikke, der er noget at gøre. Kom så! Kom så! Kom så! Kom, af lige! Jeg tror, han er død. Nej! Du må ikke dø! Nej! Sydfyns politi fraråder kraftig vinterbadning, i hvert fald indtil næste forår. Det var alt for nu. God aften.